det, der har været vigtigt for mig i undervisningen i forhold til at klæde dem på til den opgave, de har som workshop-instruktør og som underviser, det er den der med, at det er ikke farligt, og der er nogle redskaber, som jeg kan bruge, og de har fået en enkelt undervisningsmodel, der kan bruges både, når man skal planlægge undervisning, og hvis man evaluerer den bagefter, og så nogle forskellige hjælperedskaber undervejs, som de kan trække ind. Et af de redskaber, som jeg synes er vigtige, det er sådan lidt et fortrykskema, som implementeringsteamsene kan arbejde med, hvor der er lagt nogle rammer ind, som er besluttet af vores forvaltningsledelse, men også nogle forslag til, hvad er det, de kan gribe og gøre i. Og så er det lidt et felt, hvor de med de lokale ting, de har kultur og vaner, kan tilpasse det til det lokale. Så der er både noget, der er forudbestemt, men der er også noget, som man selv kan bestemme ud i de enkelte hjemmeplejeenheder, eller plejehjem, eller sygeplejegrupper.